Jeg har et interview med Benten før landskampen i morgen. Det er godt, og jeg dækker resten af landskampen. Okay, godt. Vi går lige status. Vi har en Faber-familie i Køge Bugt. Ja. En familie på 5. 2 voksne, 3 børn. 2 voksne, 3 børn. Og Marete, den tager du, rejse til Køge Bugt. Og jeg skal have noget her inden kl. 18. Og sæt et interview op med piraternes leder. Men du skal passe på. Han er farlig. Det her er Hvad skal jeg? Jeg har fået en vigtig historie. Okay. Jeg skal afsted med det samme. Jeg har fået et interview med Køge Bugt, piraternes talsmand. Okay. Så du tager afsted nu? Ja. Jeg elsker det. Jeg elsker også dig. How is the family right now? Hi, how are you doing right now? It's not about me, it's about the family. Do you want some champagne? Yeah. Some strawberries, maybe? Strawberry. Skal jeg holde det glasset? Thank you. Thank you. Drink up. Klap. Klap. Nej, det er lige meget. Der er ikke lyd. Bare kør. Ja, vi kører. Han var godt nok skarp. Ja. Hej kæreste. Jeg har det rigtig godt her i Køge Bugt. Jeg spiller Matador, tykker kat, drikker øl og dræber børn. Kærlig hilsen, Marete. Action! Det klipper vi bare ind. Okay. Jeg er stadig ikke helt sikker på, at den står. Gør det.
Strangle him, strangle him, strangle him. No one told you about it. The wind was just blowing by. You out your mind. No one told you about Fik du mit først, hvor der bare stod slut? Ja. Så kan man bare fedt over det. Jamen også bare fedt. Og der så fik over det, og så slut med de der ting. Og så til at det sådan er sårbart. Ja. Jeg ved ikke, om det er ikke lidt sådan specielt godt til at spille, så jeg kan lave det samtidig. Og det bliver så fucking godt.